Jeg kommer bare lige ind her kort for at fortælle, at jeg har en knit-along på vej. Det bliver en helt uformel knit-along. Den kommer til at hedde Dress Me Up Cal. Det vil også komme til at stå hernede for neden. Tanken er, jeg har selv lyst til at strikke en Dress Me Up blouse af Knit Design by Ninette. Og så synes jeg, at det kunne være super hyggeligt, hvis der var andre, der kunne have lyst til at strikke den sammen med mig. Den her Dress Me Up blouse, den fås i 2 versioner. Der er den version, jeg har her, og så er der en, der hedder Dress Me Up Blouse Plus. Ninette, hun har også en Dress Me Up, som er en cardigan, og den fås også i 2 versioner. Det vil sige, at det her det er modeller, der er meget size inclusive. De strikkes i silkmohair, og det er sådan set derfor, jeg kommer ind her, fordi knit-alongen den starter først den 15. maj. Men der er fra nu og så til søndag sen aften den 4. maj 10% på mit silkmohair i butikken. Derfor denne lille hurtige shorty, eller whatever det nu hedder herinde på YouTube, for at I lige har chancen for at nå at komme ind og få fat i noget silkmohair, hvis I skulle have lyst til at strikke i mit silkmohair og have lyst at strikke med. Så har jeg en chance også for at nå at få farvet det op. Der er jo inde i webshoppen et produkt, der hedder bestilling af opfarvning af silkmohair. Derinde er det muligt at gå ind og bestille alle mine faste farver. Så det vil sige, at den farve, du rigtig gerne vil strikke med, ikke lige er farvet op på silkmohair, så kan du lave en bestilling af en opfarvning derinde. Der er 10% på det hele. Selv så kan jeg ikke rigtig vælge mellem de 2 her. Den der, den vil helt klart være bedst i forhold til, at det er noget lace. Men den her, den kan også bare noget. Og så har jeg nok en ny blå farve på vej også på et tidspunkt. Det kunne også være, det skulle være den. Jeg ved det ikke rigtigt. Hvad synes du? Skriv gerne en kommentar hernede. Og så, hvis du skulle have lyst til at strikke sådan en smuk, let sommer tee eller cardigan, så hop med på vognen. Den 15. maj. Dress Me Up Cal.